alle sammen. Hej. Så ja, vi har et haul til jer, som jeg kan se på overskriften dernede. Og jeg linker en hel masse, nej jeg linker ikke. Jeg skriver en hel masse i beskrivelsesboksen. Det skulle jeg gerne, jeg ved ikke lige om jeg gør det. Ej, man kan se billeder om snoren. Kan man? Ej ja, vi har sådan 2 heliumsballoner derovre, så ja, det laver vi også lige en video med. Men lad os komme i gang. Det første vi var i, det var i glitter. Eller det var ikke det første vi sådan gik ind i. Men det er der hvor vi købte mælk. Ja, vi havde altså bare tingene i en pose. Ja, altså det er i denne her sådan glitterpose. Og ja, jeg kan ikke se det. Ja, kom hjem og spørge. Ja, Det viser vi ikke. jeg vil gerne gemme poserne. Ja, så. Hvad? Så du kan bare tænke dig. Vi købte de her hårnåle her. Og de er mega seje. De viser ikke den rigtige farve helt. Men det er sådan nogle neonfarver-agtige. Ja, jeg Og tænker, så det er der vil være sådan- helt vildt pæne i hår og sådan. Det er sådan Det er lidt en et tyggegummi-hul. Tak. Tyggegummi-agtigt hul. Ja, og så tager man den så ud sådan. Ej, Jeg det er synes, vildt det er seje. helt fedt, og det kostede 20 kroner hver. 20 kroner hver, og normal pris, det var 39-40 kroner. Så det var bare godt. Så vi fik faktisk 2 for 1 pris. Ja. Så har vi Spark. Ja, jeg ved ikke, om du kan se det. Og jeg synes, det er sjovt at stå på sig. Ej, den der er faktisk sådan en normal pose-agtig. Ja. Men der købte vi lidt. Vi købte ikke helt det her. Næsten. Vi købte 2 samtidig ud af 3. Ja. Ja. Tror jeg. Hvem Jo, det fik gjorde vi. børnene? Det Det gjorde min mor. Det gjorde hendes mor. Men Ja, det var i hvert fald vi kom af med 120 kroner i alt. Gjorde vi? Hvis man ikke tæller din mors ting med, Det gør vi. så ved vi det ikke. Min mor hun købte denne her. Jeg ved ikke om hun vil have den. Altså, den kostede 20 kroner. Så kom vi hjem med 140 kroner, tror jeg. Og det er den her waterproof eyeliner pen. Og jeg tror måske jeg får den. Fordi jeg tror ikke hun kan lide den. Hun er ikke så god til elf. Så den får jeg måske. Så købte vi hver denne her eyeshadow brush. Og den er i nummer 1815. Og det er fra deres normale linje, eller deres hvide, eller hvad man siger. Det er deres eyelips face linje. Jeg tror den hedder det. Ja. Og de koster også bare 20 kroner. Og jeg hiver altså det her i, fordi det skal ikke udlægge min... Jeg er lidt spændt på kvaliteten, for deres stipple brush, den er ok, eller den er god. Jeg synes min stipple brush, den bare er helt vildt god. Wow, den her fælder. Ej, det er jo dårligt. Okay, den fælder totalt meget. Hendes den fælder helt vildt. Nu må vi lige se, hvad min den gør. Om min gør det. Det er lidt træt. Ellers så må vi lige tage ned. For at få dem byttet. Jeg håber det bare er i starten. Ej, den skal vi ned og have byttet. Vi kommer lige om lidt. Eller jeg bliver her bare lige. Ej, hvor træls. Nu kommer han igen.
Tror du, vi kan få den byttet? Nej, vi kan ikke få den byttet. Fordi nu har vi haft den måsen. Ej, jeg håber altså, det er bare i starten, at det kan gå lidt væk. Men det er det jo ikke. Fordi det falder jo bare ud af børsten. Det kan også være, det bare nu. Jeg håber, at det bliver Nu, bedre. jeg tror ikke, der falder flere ud af min. Det er Nu sikkert falder der bare ikke nogen ud af min, fordi jeg har gået sådan her hele tiden. Så er det nok bare lige i starten, de er små. Altså, ja, de ser sådan her ud. Og de er sådan ok gode Til globelinjen og sådan. over hele øjenlåget og sådan noget. Men jeg mangler også en, så den kan jeg. Og de hedder Elf Professional Eyeshadow Brush. Ja. Så det er Det professionelle er en linje. næste ting, vi købte med til hinanden. Det var i hvert fald fra deres professionelle linje. Tror jeg, den hedder. Den næste ting, jeg købte. Jeg ved ikke, om Nana købte den. Jeg købte de her 3 ting. Det var den her lipstick. Ja, den købte vi begge På to. deres normale linje, og den er i 7.710 Bestes. Eller andet. Og jeg synes, det er sådan en ret flot farve. Jeg kan ikke rigtig se den, men den ser i hvert fald ret flot ud. Og den viser ikke helt den rigtige farve. Jeg ved ikke lige, om jeg vil tage det der af og sætte den ned i bunden på den, selvom det der der. Jeg sætter den måske ovenpå, selvom der er ingen derinde. Ja, okay, det gør jeg måske også. Men jeg vil gerne lige prøve den. Nu pakker vi den i hvert fald op. Jeg pakker ikke min mors ting op, for det er jo hendes. Jeg håber, den er god. Ja, okay, vi kan ikke sådan tage det der af, fordi det... Nej. Jeg kan godt. Når du når til bunden, så falder det af. Det gjorde det i hvert fald for mig. Det gør det for mig. Okay, min den er gået i stykker. Nå, men sådan der er de altid i starten, har jeg hørt. Ja, min, det er ikke normalt, at den skal være gået i stykker dernede. Hvornår? Og at den her, den er helt løs, altså. Oh my god. De er lidt irriterende i starten, men de skulle ski sig lidt. Det er i hvert fald bare sådan Så vildt pæn farve. Lavede du et swatch? Det gjorde jeg ikke. det gjorde jeg. Jeg har det der, for det der var ødelagt. Så, det er den der. Den viser ikke lige den rigtige farve, men Altså, det er sådan lidt svært at rulle op. jeg vil ikke sætte den der ovenpå, fordi det ser lidt mærkeligt ud. Ja, Det falder sikkert jeg alt sætter til den. siden. Ja. Okay. Og så købte jeg denne her ting. Og det er en børste. Jeg ved ikke, om det er normalt. Den fælder sikkert også lidt. Det tror jeg altså ikke, den gør. Jeg tror, at deres børste er bedst fra deres studiolinje. Jeg er lidt ligeglad. Ej, hvor er den her pæn. Den fælder ikke. Ej, net. Og den er sådan god til... Altså, den hedder Bronzing Blush. Brush. Bronzing Brush. Ja. Men man kan sagtens bruge den til blush også. Jeg troede, den havde en lidt anden form. Ja, der hæver jeg lidt selv af. Fordi det stritter lige lidt. Men det er sådan en rigtig god børste, og altså formen den er lidt spids herude, men altså ja. Og det er også Elf Professional Bronzing Brush. Og den kostede også 20 kroner. Og ja. Jeg ved ikke, om det er sådan, at man skal sætte den der ting der her udenpå. Jeg ved ikke, om det er meningen, man skal det. Men det gør jeg i hvert fald ikke. Men så har Nana købt en ting
Ja. med, for den har noget i. Jeg har købt den her All Over Cover Stick. Står der cover? Mm. Min den hedder color stick. Men Din det er en foundation, det ved du godt ikke op på stik. det er sådan en, det er Karoline lige sagde. Ja. Og jeg tror altså bare en farve. Det var ikke så godt, men jeg mener Du også, sagde, du ville have en i en hudfarve, så tog du den der. ja. Min, den kan jeg lige hente. Men jeg tror, det er nogenlunde den samme. Jeg tror, den her er Min, ligesom den der hedder med Elf en All Over Color Stick. Min, det er en cover stick. Og min, den er altså i Pink Lemonade. Så ja. Nu har jeg også været en... Okay, Kelly. 3. Jeg har en del ting. Ja, det er lige meget, men det er bare en elf. Hvad hedder den? Elf og cover stick. Ja, Den hvad hedder- hedder den? Stod der. 3206 light beige. Jeg prøver lige at lave et swatch på din hånd. Ej, Nana, hvad fanden har du lavet? Ej, jeg tror altså ikke, du kommer til at få den der. Hold se. Må jeg få den? Nej. Nå, okay. Nej, godt stykke, Karoline. Hov, og hvis I gerne vil høre, hvad den her den er i, så er den i 7303 black. Og det er den der eyeliner. Jeg prøver altså lige at åbne den. Undskyld, mor. Ja, jeg tror ikke, hun ser min video. Jeg ved det ikke. Jeg håber det ikke. Det er lidt pinligt, hvis hun gør. Ej, den vil hun ikke kunne lide. Det kan hun ikke. Jeg får en eyeliner. Jeg får en eyeliner. Jeg får en eyeliner. Så Karoline. Nå, så i Vejle, ikke? Der er der kommet en ny butik, og oh my god. Altså, det er en butik, der hedder Neutral og Nej, normal. og den er i Aarhus og Aalborg og det er denne her butik. Og posen den ser sådan ud, og den er sådan helt pænt i farve på posen. Og så står der her på posen. Billige varer, dyre poser. På ham her, så står der, jeg er unik. Hvad? Billige varer, dyre poser. 3 kroner for en pose. Okay, så vi betalte bare 6 kroner for en pose hver. 3 kroner for en pose hver. Nå ja, men altså. 6 kroner hjem. Og der købte mine forældre, eller de min havde- mor i hvert fald også lige noget. Men ja, jeg har bongen hernede. Og de havde en hel masse ting. De havde også en hel masse, og de har faktisk statist her. Og de har æres til 50 kroner, så det er ret billigt derinde. Det er en gaveæske, nejlagt, den kostede 158 Den stod for til... 2. Ja, den stod nemlig til med han. Der står i hvert fald ikke lige, hvad en den kostede. Men Men det er i hvert fald de her. Det er pæne. Nu vil jeg altså pakke mine op. også mig. Ja, det er ikke så godt. Og det er faktisk fra The Color Workshop. Så er det sagt. Jeg har også en hel masse ting fra The Color Workshop. Der er virkelig nogle fede ting med. Hold nu kæft, så er der sådan et låg her på i akryl. Det er sådan en akrylboks nærmest. Det er stænkerneglelak. Det skal bare lige siges. Men det er jo også bare et lak. Ja. Ja. Sjovt nok. Ja.
som lige til at sådan en der af. Det kan jeg godt. Ja, men det er i hvert fald en rigtig fin ting, der er. Jeg er bange for, at de falder. Altså det Der er fint, været det falder 12. lige ud. Der er vist 12 neglelakker med. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ja, der er 12 med. Så er der sådan nogle sten hernede med, og så er der sådan nogle glimmerfil herover og glimmerfil. Og så har jeg fået mig en akrylboks her til alle mine neglelaks. Det er jo bare perfekt, altså. Ja, det er ret dejligt. Og det er nogle ret fede farver i. Især når man har let efter en boks til sine neglelakker. Ja, så får man både neglelakker og alt muligt andet, og så også en akrylboks. Hvorfor kan man ikke lukke? Men vi gider ikke lige til at sige alle navnene. Gør vi ikke? Og gør du det? Ja. Men der er i hvert fald en, der hedder Diva, så jeg er ret for, ikke? Diva. Men ja. Jeg putter bare lige ned i den. Hvad laver du? Prøver at lukke den her kasse, som jeg sagde før. Nu er det gjort. Jeg får en eyeliner. Det har du sagt. Men jeg vil lige sige alle navnene. Diva, Pastry, Deep Sheer, Coastal Pink, Black Cherry, Steel Heart, Silver Stick, Deep Purple, True Red, Hot Pink, Purple Haze og Mystery. Det er nogle super fine farver. Og jeg. Ja, vi ses i hvert fald bare i vores næste video. Hej hej.